Jeg fik et opkald fra banken for et par dage siden, som ikke var et af de rare. De ville have indfriet nogle lån, som jeg ikke kan indfri. Og konsekvensen ved ikke at gøre det ville være alvorlig. Jeg har det af helvede til. Jeg har hovedpine konstant. Jeg har ondt i maven. Jeg har svært ved at sove. Jeg lever i en osteklokke, hvor det hele handler om økonomi. Alt min vågne tid tænker jeg på, hvordan jeg kommer ud af den her økonomiske situation. Det er ikke så godt. Det er november 13, og jeg kan ikke leve sådan her mere. Jeg skal gøre noget. Der skal ske et eller andet. Ellers så tør jeg simpelthen ikke tænke på, hvilke konsekvenser det får, hvis ikke jeg gør det. Det er en blanding af uheldige omstændigheder, der gør, at jeg har havnet i den her situation. Det er til dels noget dårlig rådgivning, og så selvfølgelig min egen uopmærksomhed på den økonomiske situation. For når man starter virksomhed, så synes man bare, det kører, og der skal bare fuld gas på, men man glemmer nogle helt basale ting. Det gjorde jeg. Det har kostet mig en del penge. Det vender jeg tilbage om. Det skal I nok få lov til at høre noget mere om. Det skal ændres nu. Jeg kan ikke leve sådan her mere. Du kan hjælpe mig. Jeg laver nogle videoer, og hernede et eller andet sted, der er det muligt at finde en abonner-knap. Tryk på den, følg mig, og hjælp mig med at komme ud af den her situation. Følg mig, fordi som det er lige nu, så er det ikke godt. Det skal blive bedre, og jeg fortæller åbenhjertigt og ærligt om, hvordan situationen udvikler sig, hvad der sker i mit liv, hvordan jeg kommer ud af den knibe her. Så klik på abonner hernede, og så ses vi til de andre afsnit. Hej så længe.